Hej, det er Morten her. Så har vi rabatkuponer på siden. Under fanen WooCommerce, der har vi en fane ekstra, der hedder kuponer. Og man kan sige, det er, hvis nu man laver nogle kampagner eller laver nogle rabatkoder til nogen, jamen, så har man mulighed for at oprette dem her. For at man kunne huske, hvad de hedder, jamen, så kan man lige give dem et navn. Nu sletter vi lige den her SEO her, den flytter vi lige nedenunder ved at trække i den. Og så har vi, nu skriver vi bare den her gratis fragt. Sådan der. Og så kan man skrive, den kommer så på referencen på for eksempel ordresedlen, så kan vi skrive gratis fragt også. Og så kan man vælge, hvad for en tilbudstype det er, om det er en produktrabat, eller en procentrabat, eller en rabat, hvis man har lagt meget i indkøbskurven osv. osv. Alt efter hvad man synes er passende for ens shop. Og så skriver man beløbet ind her, hvis nu man vælger en procentrabat for eksempel, så kan man skrive her, at det skal være 20%. Og så er der ellers et hav af muligheder her nedover. Alt efter hvad man sådan lige skal bruge, så giver det egentlig meget sig selv hernede af. Sige, at de her, de må ikke, og den kan kun bruges for eksempel 5 gange, jamen, så slutter det, og hvornår skal den udløbe? Ja, det giver egentlig sig selv, hvad det betyder det her. Så. Og når man er færdig med det, jamen, så udgiver man den, og så tester man lige, det virker ude på shoppen i virkeligheden. Så man er sikker på, at man har fået det indstillet rigtigt. Der kan være smutte et flueben, eller noget som, ja, hvad ved jeg. Så det er måden, man opretter de her rabatkuponer på, og man kan oprette lige så mange, man vil. Så ikke så meget mere snak. Værsgo og komme i gang med det. Vi tales ved. Hej.